Jeg hedder Navid, og jeg driver til dagligt Østeriet. Jeg er sprunget ud på den anden side af køkkenet nu, så nu er jeg blevet front of house i stedet for. Og så har jeg fået min partner Martin til at tage køkkenet i stedet for. Konceptet med Østeriet var oprindeligt, at vi skulle lave en italiensk bistro. Så parre den her klassiske franske bistrostil med en italiensk islet, hvis man kan sige det sådan. En af grundtankerne med Østeriet var, at vi ville prøve at bryde med det her med, at det skal være dyrt at gå ud og spise. Det skal være fint og uptight at gå ud og spise. Vi har prøvet at lave en restaurant, hvor vi både har plads til at kunne samle folk rundt om bord til mere intime selskaber, men også til at, blive en aktiv del af vores arbejdsgang, som er sådan baseret omkring det store barbord, vi har. Det der med at skabe et lokalt åndehul, og siger, hey, kom indenfor, skal du op og sidde i baren, har det været en hård dag? Skal jeg lige åbne en flaske vin, så får du et glas, og skal vi dreje en pasta, og så kører den? Eller skal vi fejre, at der er nogen, der har fødselsdag, så kom ned og sæt dig vin i bordene i stedet for? Det var den måde. Det der med at skabe det åndehul, tror jeg, har været hele mantraet og hele drømmen med det her sted her. Nogle af de største udfordringer, vi har haft i forbindelse med at skulle åbne restauranten her, har været alle de her ting, som du overlader til andre i forhold til både kassesystemer, bookingsystemer osv. Det her med, at der er utrolig meget data, der går tabt, utrolig meget information, der går tabt, utrolig meget systematik et eller andet sted, som går tabt. Samarbejdet med Superb er for os hele den her idé med, at vores kassesystem, bookingsystem, betalingssystem og bankhandelssystem, de 3-4 elementer, de snakker sammen. En ting er, at det skaber et nemmere flow, rent back-office-mæssigt i forhold til vores bogføring og alt, hvad der nogle gange hører med der. Men jeg tror, det der med, at vi kan på sigt forecaste bedre, gør os mere klar til at kunne fokusere på de ting, vi gerne vil fokusere på, i stedet for at skulle bokse rundt mellem forskellige systemer, der ikke snakker sammen. Det tror jeg, det er den absolut største force i det her. For når det først er op at køre, og når det først spiller, så er det ret bulletproof koncept et eller andet sted. Jeg tror, det er den del af det, jeg er blevet allermest glad for ved det. Det er, at det bare spiller. Altså, det fungerer bare fra starten af. Og det gør, at mine tjenere, der er på gulvet, kan agere og være fokuseret på at være på gulvet, i stedet for at skulle holde øje med, hvad der sker på kassen hele tiden. Køkkenet kan eksekvere på kassesystemet, og systemet taler sammen. Jeg tror, det er den, altså sådan, ja, det fede ved det er, at vi ikke skal bruge tid på det. Grunden til, at man skal vælge Superb, er jo fordi, det nemlig lige præcis kan frigøre tid, som du skal bruge på andet end kassesystemer og bookingsystemer og alt muligt andet. For det er ikke derfor, vi åbner restauranter. Vi åbner restauranter for at kunne lave mad og tage os gæster, som kommer ind gennem døren. Og det er derfor, man skal vælge det.